Vidste du det? Så prøv at gå ind på det der Excel nu. Okay. Kortet nu, eller? Nej, du får stadig ud af det. Ja, men så skal jeg flytte det der Excel ind i det andet vindue. Men det kan man ikke. Okay. Men her gør det, hvorfor fanden giver mig den? Jeg har ikke en Mac. Nå, vi får også tid efter pause. Ja, det er over i morgen. Hold da, det bliver fucking lort. Hvor fuck er det der Skynomatic henne? Ja, det er Den ligger der. det. Godt. Lorteprogram. Det er den der. Bare der er lidt af en Den her der. Bum. Jeg har en screen recorder på Bum. Hvorfor bruger vi så ikke den? Hvorfor har vi ikke sagt det før? Så gør vi sådan her, så er det Excel. Hvad fanden er det der, for det er så lidt lort. Da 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 da. Hey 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 hey. Hola, amigos. Hola. Se her. Så er det faktisk bare at lægge også sådan her. Hun er her, og så kan du finde noget, der hedder, hvor der står Danny i matematik, der. Danny matematik. Sådan der, så er vi sgu i gang, tror jeg. Hvor bliver du så igennem den optagelse? Se. Er det så ikke bare lige at gå herind på Skynomatic, og så var den i gang, eller hvad var den? Til dig. Hola, amigo. Jamen, vi skal lige lave en test. Du skal forklare det. Okay, vi har lige sagt noget, så prøver vi lige at trække der.